Vi har fået vores marabustalker på græs. Her i går der flyttede vi dem fra vores vinteropstaldning til det her delta, hvor de så kommer ud og gå i. Og de har både fået en vaccine imod fugleinfluenza, og vi har fået tjekket deres ringe, og vi har fået taget en vægt og lavet et helt almindeligt sundhedstjek. Så nu er de simpelthen kommet herud i delta. Og her skal de gå ind til slutningen af i år, indtil de bliver... Så de bliver koldt. De er ikke særlig kuldetolerante, så vi er nødt til at have dem på, på vinterstal. Og det bliver så nok en gang i november, de kommer ned og går i deres stal igen. Så indtil da, så skal de egentlig bare gå og nyde deres tilværelse herude. Og det gør de altså i form af melorm lige nu. Og ellers så bliver de også fodret med fisk og mus og kyllinger osv. Så har vi hende her, som er, hvad kan man sige, rimelig tillidsfuld over for os. Hun kommer tæt på, og det gør starutten der også. Vi har 5 marabustalker hernede i alt, plus 4 hvide storke. Så de er ikke alene i de to her. Det er bare dem, der er mest på. Og mest fotogene. Der er også sket noget andet hernede, som jeg lige vil vise jer. Så hvis vi lige prøver at gå lige så stille ned af. Der sker nemlig altid ting og sager herude i parken. Man prøver hele tiden på at gøre tingene bedre og gøre tingene vildere. Man prøver hele tiden på at forbedre den velfærd, man har i parken. Og en af de ting, som vi har gjort for at øge velfærden, det er, at vi er startet, det tør jeg godt sige nu, vi er startet på det projekt, der hedder overdækning med net i hele vores delta. Og første etape af det, det er det net, man kan se her. Foran os. Et 5 meter højt net, som skal forhindre vores både pelikaner og flamingoer i at forsere det her anlæg. Og man kan jo godt se, at der ikke er noget net på toppen. At det egentlig kun er ligesom et forhøjet tennisnet. Men det fungerer andre steder i zoologiske haver, hvor man har pelikaner og flamingoer. Det her med, at man har en væg, som de ligesom skal flyve hen over for at komme ud herfra. Og både pelikaner og flamingoer, de har altså brug for at få et tilløb for at komme ud. Og det kan de ikke rigtig få her. Så på den måde, der kan vi undgå at vingeklippe og skulle indfange dem og stresse dem og så videre og så videre. Så det her, det burde være nok. Og når jeg siger burde, så er det fordi, at det er meningen på sigt en gang i fremtiden, at vi skal have hele deltaget hegnet ind, sådan at vi kan få mange flere arter herinde, mange flere fugle, vi kan få en meget federe gæsteoplevelse i forhold til, at der kan være nogle flyvende fugle herinde og så videre og så videre, men det kommer til at ske om lang tid. Men i første omgang, så er det altså bare det her net, der er kommet op. Og man kan jo godt se pelikanerne om bagved, at de er lidt mistroiske lige nu, fordi vi står her. Og det er altså fordi, at vi har været vant til at skulle indfange dem og vingeklippe dem. Men det er heldigvis slut nu. Så nu får de faktisk lov til at være ude i delta indtil vinter, hvor de så selv får lov til at gå ind i deres vinterstalle. Det er de heldigvis gode til. De er ligesom marabuerne, ikke lige så kuldetolerante. Flamingoerne kan være ude hele tiden, men pelikanerne, de skal ind. Og det er sådan set ikke noget, som... Ja, det er ikke noget, vi bestemmer. De går frivilligt ind i stallen, når det bliver koldt. Så de eneste tidspunkter, hvor vi egentlig skal have fat i vores fugle nu, det er, når vi skal vaccinere imod fugleinfluenza. Og det slipper vi desværre ikke for. Til gengæld så slipper vi for at vingeklippe herude. Og det er jo fantastisk, at vi ikke skal det mere. Både for vores egen skyld, men i særdeleshed også for fuglenes skyld, at de egentlig bare får lov til at leve i fred og harmoni herude, uden at skal frygte for at få taget de yderste svingfjer. Selvom det ikke går ondt på dem, men de bliver stadigvæk stresset over det. Og det er jo fantastisk at se, at de bare svømmer rundt derude